Danmarks befolkning, og velkommen til den årlige postkoloniale analysekonkurrence. Vi har sidste års venner med os her. Nej. Og vi har glædet os rigtig meget til i aften, og jeg tror, vores første deltager er ved at være klar. Ja, du skal stille dig på X'et. Ja, tak. Ja, hvad hedder du? Hvad er det nu, det hedder? Jeg hedder Steven. Ja, hej Steven. Hvad vil du så lave for os i dag? Jeg tænker på at lære noget med den nykritiske metode. Prøv at høre, det er et lidt seriøst program, og jeg vil gerne bede dig om at smutte. Jeg håber virkelig, at den næste, der kommer ind, har noget postkolonial analysepower. Ja. Næste! Jeg vil gerne snakke om postkolonial analysemetode. Wow, en der kan sige det rigtigt. Ja. Altså, den postkoloniale analysemetode, den hænger sammen med, at litteraturen i 1500-tallet og frem var centreret omkring det her med kolonimagterne. De var førende inden for både billedkunst og musik og skulptur og også litteraturen. Og det var i den postkoloniale analyse, at man kan kigge på de forhold, der ligesom var mellem kolonimagterne. De kan være skjult i teksten eller være som et symbol for noget andet. For eksempel i H.C. Andersens historie om tepotten, som I vil kender, der har vi en tepotte, som repræsenterer Kina og tehandlen. Kina var på det her tidspunkt, hvor H.C. Andersen skrev tepotten med i 2 kæmpe store krige mod kolonimagten England. I de her krige, der følte Kina, at de var den givende. Altså, de var dem, der ligesom leverede teen og krydderi til England. Ligesåledes med tepotten, som ligesom var den her dronning på tebordet, så ja, på samme måde, så er det ligesom parallelt der. Så ja, og så kom opiumskrigene i 1839, hvor Kina de ikke ville importere lige så høj grad, som de eksporterede. Derfor der går England ind med militær magt i Kina. Og det er så her, at i H.C. Andersens historie, at der ligesom, hvor tepotten den bliver slået i stykker for første gang. Og der er et citat fra historien, der siger, den fineste hånd var kejlet, og tepotten faldt. Den anden opiumskrig er fra 1856 til 1860, og det er her, at Kinas suverænitet knækkes, og at de ligesom accepterer de her fransk-britiske krav, der kommer inden for handel. Og det er så, hvis man ser på tepotten igen, det er så det stykke, hvor at H.C. Andersens tepot, den bliver slået midt over. Tepotten er, altså hvis vi skal konkludere lidt på det her, er en historie om storhed, om fald og om den her ydmyghed, som faldet bringer med sig. Og ja, altså i hvert fald hvis man laver en postkolonial analyse. Tak for det. Tusind tak. Smukt. Tusind tak for det. Ja, jeg tror det er godt. Vi kan konkludere, at vi har en vinder. Ja, det synes jeg også. Jeg har altså øvet mig fra før. Så kom med det. Jeg vil gerne snakke om postkolonial. Det er bare dårligt udtalt, så er det ord. Jeg vil tegne en tepotte. Ja, vi har fundet vinderen af årets konkurrence, og de skal selvfølgelig modtage den postkoloniale analysepris, som er denne lille baby. Og den er flot. Jeg har læst så meget om den. Det er en lineal, der jo stammer fra den første opiumskrig. Ej. Jeg kan slet ikke fatte, det er min nu. Men du skal passe godt på den. Ja, jeg lover det. Nej! It must have been